Hej og velkommen til den her video. I dag der skal vi spille et Ultimate Ramp Jump. Det er ikke ret lang tid siden den anden video den blev lagt op, så gå ind og like og subscribe til den. Hvis Silas han kommer på, så ser vi om der er nogen der, om han vil spille. Men det ser ikke ud til at han er på lige nu. I hvert fald velkommen til den her video. Og ja, vi skal spille Ultimate Jump Race, eller hvad den hedder. Ja. Og ja. Altså det var lige det jeg tænkte vi skulle i dag. Vi skal også huske at lave nogle videoer her. Der kommer rigeligt op. Hvis I lige gad at like og subscribe, så rammer jeg 35 subscribers, så der kommer noget lastbil. Så hvad hedder det nu? Jeg kan ikke huske hvad det hedder. Og det hedder Euro Truck Simulator. Det er noget lastbilspil. Og hvis I gerne vil se noget af det, så subscribe lige. Det gør man lige. Men altså, vi er i hvert fald inde i spillet nu. Jeg blev lige kølet ud over kanten, fordi at der var en, der godt kunne tænke sig lige at køre helt fuldstændig. Kan styrte. Ui, ja. Jeg kan lige vente lidt på hovedet her. Okay, lille sådan info, lad være med at booste, når man er i luften, fordi så går det bare helt vildt meget nedad. Så man skal bare lade den køre. Men hvis I selv har prøvet det her spil, så hvad sker der? Hvis I selv har prøvet det her, så skriv det lige i kommentaren. Og glædelig jul. Det er jo 3. juledag i dag. Jeg ved ikke om der er noget der hedder det, men det kalder jeg det. Ja. Og ja. Jeg håber bare I har det godt. Min lillesøster, hun har faktisk også en kanal, som I lige skal gå ind og tjekke ud. Den hedder Isabella Brun. Den må jeg altså også meget godt lige gå ind og tjekke ud. Hvorfor er det den bugger? Den buggede sådan lidt. Wii. Nå, men i hvert fald gå ind og tjekke hendes kanal ud. Den har været også det er noget danse noget der er derinde. Hvis I er til dans og sådan noget, så gå ind og følg hende. Og ja. Det er lidt mærkeligt, at han bare kører. Ja, jeg kan bare lidt videre. Hvad er det der for en blå boks i dag? Jeg tror ikke, du kan komme over til dem. Det er irriterende, at den gør det der. Så bliver jeg bare nødt til at respawn. Så ved vi jo også det. Og det er godt. Whee!
Jeg kan også pickaxe. Den var man den til siden med den her motorcykel. Wihii! Der var lige en hel masse backflips. Kan vi også lige lave en baglænder her? Ja, det er det så godt. Der tror jeg, hvis jeg døde. Eller sådan lidt. Den var i hvert fald død af i virkeligheden, hvis det skulle være helt rigtigt. Biu! Åh. Ui. Respawn igen. Så. Nå, men i hvert fald like og subscribe den her video. Så vil jeg blive rigtig glad. Og hey, den her motorcykel, den er ikke god. Jeg flyver der bare væk. Det er nem. Vi prøver lige motorcyklen herover igen. Bare lige tage den lige stille. Nej, jeg kommer vist kun på 12. Nej, lort. Jeg kommer ikke ret langt. Oj, der landte vi. Det bare køre. Wow. Det var vist en lille bug. Ej, nu kan det komme meget længere. Det er så mærkeligt. Det kan bare gøre sådan her uendeligt. Det skal man bare blive ved sådan her, eller hvad? Altså... Nå, jeg kører ret langt. Jeg tror også førstepladsen, det var sådan lidt... Ej, der vandt jeg! Juhu! Man kan åbenbart ikke køre uendeligt, det troede faktisk man kunne. Det var meget nemt. Det dyrer dem der. Ah! Du rører sikkert ud over igen. Nej, jo, nej. Nå. Ham der. Nå. Det kommer med bil. Jeg når den bil der. Åh. Der. Det der, ham der. Nej. Der kommer ind. Der var godt nok fart på. Jeg var bare udover. Whee!
Ej, noget lort. Nu prøver vi den her. Kom nu ind. Så gør det bare selv. Det går da ikke ret stærkt det her. Okay, bare lige et lille info. Ikke brug den store lastbil, fordi at så kører den ud over, og den går ikke ret stærkt. Så meget kan vi vist blive enige om. Nøn. Hvad var det nu, hvad var det nu for nogen, vi kommer? Nå, ja, jeg tror, det var indkøb. Jeg kan ikke huske det. Og et eller andet mærkeligt med de her indkøbsvogne. Ui! Au, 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 au. Du kan ikke fange mig. Ui! Nej, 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 nej. Der er lige en gammel dame, der skal ud og købe ind her. Pas på. Ui! Det er meget normalt at sidde i en indkøbsvogn. Det ser altså lidt dumt ud. Ui! Dup! Kommer over den røde? Jeg flyver over den røde. Nej, ikke lige. Der, ja, og der. Jeps. Jeg tror, jeg tager sidste runde, og så tror jeg slutter af for den her video. What? Hvordan gjorde jeg det der? Lige stille her. What? Så flykker vi den ellers bare af, som man siger. Nej, vi kommer ikke ret langt der. Det kan vi vist godt blive enige om. Men ja. Altså, tak fordi I så med i den her video. Vi ses nok i næste video. Hvis den ryger op på en hel masse subscribers her, så kommer der nok noget Truck Simulator og noget GTA eller noget. Så like og subscribe, hvis I gerne vil se det. Ses!